Mange unge dropper provinsen, flytter til de større byer, synes København lyder federe end Hinsholm. Men ikke os. Vi vil vise, hvor fedt det er at blive hængende. For her har vi klubben, fællesskabet og masser af plads på landevejen. Jeg har aldrig nogensinde, om jeg skal bo i København. Velkommen til. Godmorgen, søn. Så står vi op. Så vi tager Fyns Hoved i dag. Og så tager vi en rundt i de forskellige småbyer. Det er det fedeste område. Ja, lige præcis. Godt sammenhold. Det er det. Det er det første og vigtigste punkt. Men er du klar over, hvor tungt den er? Det er den fodboldkamp der. Vi kan ikke køre med den. Det er det. Hvad skal vi vende? Der er så 3 point direkte ned i kassen. Ja, ja. Og så kan vi hygge mig og Per bagefter. Ja, så får vi det. Ja, så! Vi har lavet en knallerklub. Fordi vi ikke rigtig vidste, hvad vi skulle, da coronaen kom. Og så tog det lidt stille og roligt fart. Og hvis du ikke scorer, så er det dig, der skylder 2 kasser. Mathis, selvmål, det tæller ikke. Nej. En hård kerne i klubben, sådan også de unge. Vi samles i hvert fald 3 gange om ugen eller sådan noget der. Ja. Altså, hvis vi er på værkstedet, så laver vi knallerter og får måske en enkelt eller 2 sodavand lille til ganen, og så laver vi knallert. Er det mit glas der? Ja. Er det juice eller urin? Du kan bare sige, prøv lige at score et mål. Jo, du kan. Det kan sgu da sagtens sige. Mål, det er ikke rimelig svært, det er. Men han har cirka hvad? Ja, noget der ligner 2 minutter på banen i dag, tror jeg. Så han har rigtig travlt. Ja, jeg scorer mål i dag. Nej, det tror jeg. Det gør. Hvis vi er i klubben, så laver vi knallert. Ja, spiller kort eller bordtennis eller billard. Men deroppe ved siden af klubben, der er vi jo også. Altså, sammen. Vi har altid ses meget. Ja. Vi er alle sammen her fra området. Mm. Og alle sammen gået i folkeskole sammen. Børnehave sammen. Børnehave sammen. Men nu er det bare blevet lidt et samlingspunkt, det der med knallerne. Og den her klub. Er folk klar? Rolig! Dagen er lige startet. Er klar? Nej. Nå, vi kører bare den anden vej, så. Sådan, Roger. Førhen var det jo fodbold. Ja. Størstedelen af dem, der er i Holmens Sønder, det er jo folk, der er på fodboldholdet, eller har været på fodboldholdet. Altså, hvor mange er vi? 5-6. Vi siger 7. Vi tager 8. Hele klubben! Det er faktisk 11 mand på banen, 11 mand på knaller. Så vi er der, ellers så er det by heart. Ja. Så er det herinde. Kom mærke, smøgerne er i gang med op igen. Ej, det er noget med, hvis jeg ikke scorer. Så kan jeg give en kasse øl. Og der er 2 kasser øl på højtalen, var det ikke det? Og en flaske tequila. Må vi se. Kom nu ud fra start af her. Prøv at høre her, det er de første minutter, der drejer sammen her. Vi er nu klar fra start. Ja. Kom nu! Hvad kan man være? Start! Kom. Hvad vil det betyde, hvis Dalby vandt over Odense? Alt. Ja. De ligger nummer 1, de andre, så ja. Skal vi bare vinde den her. Det bliver stort. Og det gør vi også. Når Frederik lige kommer ind og score. Ja, nu. Ja, Frederik, tag det sammen. I presser sgu hinanden for meget. Pas jer selv. Vi har sagt meget lige ud. Ja. Men det er sådan, det skal være. Ja, ja. For helvede. Det er jo fordi, vi kender hinanden så godt, så vi ved godt nogenlunde, hvor grænsen er. Og så ligger vi gerne lige lidt over. Lidt over. Væk med det pis. Nu kommer der bold. Ja, kilder alene. Kilder alene. Ja! Det er rigtig vigtigt. Det er fucking vigtigt. Game on! Der kan man lige sige, at det er nok ikke kun opbakning. Vi skifter dommer. Ny mand. Altså, vi har jo lidt aftalt med, at man skal ind og score et mål. Ja. Så det har han i næste 10 minutter, så. Og vi tager tid herude. Alle kampene bliver set af klubben. Ja. Alle? Alle. Med mindre det er på ugebane. Ja. Så er der kun en gang imellem. Og det er søndag. Ja. Ja, ja søndag, så kommer de ikke. Nej. Kommer helt bælløjt. Nej. Og gule kort igen, eller hvad? Det er lidt trist, at de røde, de er jo meget yngre end alle os andre. De er faktisk løb, jo. Ja, præcis. De har faktisk noget af kondi, og vi har jo bare... Deres kondi er det samme med vores promille. Nej, hvad er det for noget? Det klipper lige ud. Ej, hvor er det rigtigt, mand! Hjælper det, mand!
Tænk jer nu lidt om, mand! Presse er presset. Ja, presse er presset. Skal jeg love for. Presse er pres. Frederik Sparkrig kalder man mig. Jeg tror, han har et minut tilbage, så han er faktisk lidt travlt. Jeg skal ikke spille mere. Det var det. Jeg skal nok give øl. Ja, jamen, jeg bare siger det bare. Og det er fejl. Uti, det er nok, jo. Ej, nu stopper det. Så bliver det gravel. Skal vi bare ud til lejret, hva'? Total olympisk. Nej, det er ikke godt. Det var godt bedre, men det gjorde det ikke. Nej. Så jeg skylder bajer. Det er Frederik, den fede idiot, der ikke fatter noget. Altså, jeg tror, hvis man lige sådan kommer ud fra og ser det, så kan det godt være, man lige første gang tænker, wow. Hold da op. Ja, det der skete, det var, vi tabte, og I spillede af helvede til alle sammen. Men, altså, jeg tror rimelig hurtigt, man spurgte sig ind på, at det er kærligt ment. Altså, jeg tror, det er meget tydeligt. Vi har sådan et tæt forhold. Selvfølgelig så er det vigtigt, når vi går på banen, men altså, når kampen er slut, så er det slut. Det fedeste, det er jo det sammenhold. Ja, ja. Uanset hvis jeg, tager med samme sind, og, og så nu her, der hygger vi stadigvæk. Det er bare en klub. Men den danner jo rammen og noget meget større for os. Mm. Det handler ikke om fodbold mere. Nej, fuck fodbold. Nu er det knaller. Ja. Så, skål. Hej, nu er det nu! Det er aldrig gået med. Det er lige den rigtige dag, I er kommet med. For helvede, mand.